Gabi, hvad laver du? Gabi. Hej, Gabi. Hej. Har du en god dag? Ja. Jeg bare været ude. Nå, bare herude? Ja. Nyde det gode vejr. Ja. Det har jo været lige indtil nu. Har det bare været blå himmel. Det var dejligt. Øj, nu er den helt deroppe. Ja. Var det din tur nu? Ja. Hov. Bum. Det er bare sovs. Ja, kig på bare den deroppe. Åh. Ja, det er din tur, Gabi. Ja.